Goddag, mit navn det er Jonas Skoldek, og velkommen til det første afsnit af Når filmen knækker, podcasten, hvor vi kigger på 3 forskellige film med det samme underliggende tema. Med mig her i studiet, der har jeg Morten Nørgaard, Hej alle sammen. og dagens afsnit har vi valgt at kalde Alle elsker voldtægt. Men jeg synes bare, vi skal til at begynde, og vi ligger ud med en rigtig klassiker, nemlig A Clockwork Orange. Og for jer, som ikke kender den, så kan jeg fortælle, at det er en sci-fi fra 1971, og den er blevet skrevet og instrueret af Stanley Kubrick. Men jeg kan jo starte med at prøve at spørge, hvad du synes om den, Morten. Jamen, det er jo en fantastisk film, og du sagde jo selv, at det var en klassiker, og det er der en grund til. Altså, det er helt sikkert en, alle mennesker bør se mindst en gang. Jamen, hvad er det, altså sådan, jeg tænker, hvad er det lige præcis ved den, som du virkelig, virkelig godt kan lide? Jamen, det jeg bedst kan lide ved den, det er ironien i den, at... spoiler alert. Vores hovedperson her, han starter med at udsætte en masse mennesker for en masse ubehageligheder. Og det ender med, at han selv bliver udsat for præcis det samme af samfundet. Og det synes jeg virker ret godt. Altså budskabet med, behandle andre, som du selv gerne vil behandles. Vi kender det jo mange steder fra. Og ja. Det her, det er en virkelig elegant måde at vise det på. Ja. Vi kan jo passende starte lidt ud med at snakke om skuespillet og dramaturgien også. Og jeg vil sige, lige præcis skuespillet, det passer ikke så godt. Det er ikke så godt ramt igen. Altså jeg vil sige, ansigtsmimikken er blevet virkelig, virkelig god faktisk. Og replikkerne er også sindssygt gode. De er virkelig velskrevet, og især fordi det er på det her lidt sjove engelsk. En masse slang, der bliver brugt. Alex DeLarge, altså vores hovedperson her, han bruger ordet droobies for eksempel, som er lidt en finurlig sådan en lille slangudtryk, der bliver brugt. Der må man nok lige huske at minde folk om, at hvis man kan få undertekster på, så er det virkelig godt. Ja, så det er virkelig. Fordi der er godt nok meget knap så anvendt engelsk i den her film. Det er godt nok, det er meget slang. Ja, men jeg kan nemlig huske, jeg sad nemlig og så den uden undertekster på, og det var rigtig svært faktisk at forstå det hele, og få det hele med egentlig. Altså, jeg synes, jeg har hørt rygter om en gang, at det skulle være inspireret af russisk slang. Okay, det vidste jeg faktisk som ikke. gør det ekstra mærkeligt. Ja. Eller måske en russisk minoritetsgruppe i London, eller i New York, eller et eller andet. Ja, okay. Jeg har hørt, at det er derfor, at den sådan er ret sort, ja. Hvis man lige... Men jeg synes faktisk, altså på den måde, at sproget fungerer jo meget fint, fordi at som sagt, så skal det jo forestille at være en sci-fi, kan man sige. Ja, altså den er fra 71, ja, og den foregår i et fremtids England. Ja, som ikke er helt defineret, hvornår det så er. Det er der ikke nogen, der siger noget om. Men det foregår nok tidligere end nu, så det kommer nok ikke til at forudse fremtiden. Nej, ikke lige frem. Ja, altså dramaturgien, man kan godt se, det er en gammel film. Ja. Altså, skuespillerne er blevet bedre med tiden. Ja, men altså, jeg synes, en af de tidspunkter, hvor man ser det allerbedst, det er en af de her første par scener, man har med, hvor at Alex DeLarges gruppe af venner møder en anden gruppe, som de åbenbart ligger i noget gadekamp med af en eller anden art. Ja, altså de har jo den der gruppe af rivaler, hvor de vinder en slåskamp, hvor de er en mand i undertal. Ja. Og de vinder meget overlegent. Ja. Blandt andet på baggrund af, at de andre, de slås, som om, at de er med i en film, hvor de har fået at vide, at du skal tabe den her slåskamp. Ja. Det kan man godt se, at action-sekvenser var... Der var det ikke noget lige så langt dengang. Nej, man kommer lidt til at tænke på sådan noget Bob Spencer og Terence Hill film faktisk. Ja, jeg tænker lige præcis Bob Spencer. Ja. Altså, også med den der stol, hvor de også de smadrer forskellige møbler på hinanden. Det er de samme ting, der bliver brugt. Ja. Det er også nogenlunde fra den samme tidsperiode, så det er nok derfor. Ja. Men de er også gået væk fra siden og filme slagsmål i totalskud. Altså det er tættere på, og så skifter det vinkel hver gang, der er nogen, der vil blive ramt, fordi så kan du ikke se, om man rammer. Altså, ja, det går hurtigere. Der er tempoet i... Ja, det er helt helvede. Altså, der vil sige, som generelt i tempoet sådan, i A Clockwork Orange, det er det jo altså, som generelt langsomt, at man får lov til at se egentlig ret meget. Altså, bortset fra lige præcis der, hvor de slår sig,
synes jeg faktisk, det taler til filmens fordel, at den går langsomt. Ja. Det er ikke alle film, der kan slippe afsted med det, men den her kan. Ja, men det er også, den har også sådan et eller andet form for roligt udtryk, også fordi at man jo netop træder ind i hovedet på ham her, Alex DeLarge, som udviser en lang række sådan mere eller mindre meget psykopatiske træk. Jeg tror, det er oftere og mere, og sjældnere og mindre. Ja, det er rigtigt nok. Han har nogle ting, han skal arbejde med i hvert fald. Ja, men det gør også, at man får sådan lov til at dvæle ved de her ting her. Det kan jeg rigtig godt lide, faktisk. Jeg synes egentlig også, at det gør noget godt for filmen i hvert fald. Men man kan godt føle, i hvert fald sådan, se med i dags briller på, at den går meget langsomt. Og man kan måske godt komme til at kede sig en lille smule, hvis man er vant til meget action-packed film, faktisk. Altså, der er ingen tvivl om, at det er replikkerne, der bærer den her film. Ja. Og det skal man indstille sig på. Ja. Hvis man forventer, at det er en actionfilm, så bliver man slemt skuffet. Ja, man skal se den for plottets skyld og for replikkernes skyld. Hverken for sådan det fysiske skuespil eller for kulisserne. Altså kulisserne er meget interessante til gengæld, synes jeg. Og jeg synes faktisk, de er rigtig fint opstillet. Også fordi det skal forestille at være det her fremtidsagtige univers. Det er slet ikke som man tænker det i dag. Mange moderne film, de vil opstille sådan et moderne univers som værende altså sådan en masse glatte og blanke overflader og nogle bestemte slags rolige lys og sådan noget. Altså sådan moderne sci-fis. Det er sådan lidt, det minder mig altid om Apple-produkter faktisk. Moderne sci-fis. Ja, altså det her minder mere om sådan som Jokeren er i Batman. Ja, faktisk. Altså virkelig kaotisk og sådan noget. Ja, fordi også hele den her startscene man har, hvor man kigger direkte, altså hvor Alex DeLarge kigger en direkte ind i øjnene nærmest igennem kameraet. Ja. Og hvor man så zoomer ud fra hans ansigt, og så får man lov til at se det her bord, de sidder ved, som hvor det sådan er to damer, eller man ikke kinger er det jo så, men det er jo kvindefigurer, som der sidder på sådan meget kvindefornedrende måde, kan man sige, op af hinanden. Det ser meget specielt ud, men sådan er alle kulisserne sådan set opbygget. Sådan lidt, og så har de sådan nogle særer på rygger på os. De er ikke bare, altså sådan støbt som hele figurer. De har faktisk fået sådan nogle farvede par rygger på, hvilket jeg også synes var meget specielt. Og det ser alt sammen sådan lidt, jeg ved næsten ikke, hvordan jeg skal forklare det, sådan lidt 80'er-agtigt ud. Ja, og den er jo 10 år tidligere end 80'erne. Så ja, nogenlunde i hvert fald. Det er faktisk ikke ramt helt ved siden af. Nej, altså hvis de forestiller sig, at det foregår i 80'erne, så er det faktisk ikke helt dumt. Det er faktisk et okay bud. Ja. Altså, lige bortset fra, at mig bekendt var mælk ikke lige med narko i 80'erne. Nej, okay. Det er også en af de lidt løjerlige ting i den film her. Ja, de bruger mælk. Det er, at de bruger mælk som erstatning til stoffer. Det har man ellers mest set i tegnefilm henvendt til børn, hvor det er, at hvis der er nogen, der skal ind og have noget whisky, så bestiller de så et glas mælk i stedet for i tegnefilmen og sådan noget. Ja, og der er duetter af sex og sådan nogle ting. Ja, men... ja. Ja, det ved jeg ikke, om du kan overføre direkte til den her film. Så onanerer han en del i hvert fald, hvis det er tilfældet. Fordi han går og hyggesynger lidt i hvert fald. Nej, de er i hvert fald ikke bange for at vise sex i den her film her. Det er de ikke. Hvis man ikke kan tåle nøgenhed, så er det ikke den her film, man skal se. Nej, der er rigeligt med nøgne bryster. Så hvis man er til den slags ting, så er det i hvert fald et klart bud på den næste film, man skal prøve at se. Nej, jeg tror faktisk, jeg vil gå så langt som til at sige, hvis du er til den slags ting, så findes der... på rygteplan sider på internettet, der kan levere den slags bedre. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Det er selvfølgelig rigtigt nok. Men hvis man gerne vil skjule det som højkultiveret på en eller anden måde, så kunne det godt være et bud på det i hvert fald. Det er rigtigt. Men hvis ikke man har noget problem med det, som sådan, så er det helt fint at se den her film. Ja. Jamen, det næste punkt er vel, at vi skal snakke om, holder den her film stadigvæk? Ja. Den er i dags dato ved at være 44 år gammel, sammen. Det er jo ret mange år. Ja, det må man sige. Jeg var også lige at kigge på ham, som der spiller, Alex DeLarge. Han hedder Malcolm McDowell, og jeg kan huske, at jeg har set ham før flere forskellige steder, men det er svært lige at placere præcis, hvornår. Han er godt nok også blevet gammel, må man sige, i forhold til, hvordan han ser ud i filmen. Ja,
44 år gør den slags ting ved folk. Altså, ja, men han er nemlig født i 40'erne, så, Ja. så ja, altså, det er klart, men altså, det er en gammel film, det kan man godt se, men jeg synes faktisk ikke, at den viser det forfærdeligt meget ud over det kropslige skuespil på den måde. Jeg synes i hvert fald, den holder stadigvæk den dag i dag. Ja, men også fordi plottet er så kompleks, som det er. Ja. Jeg synes, det er svært at finde en film i dag, som har den her komplekse historie, men som stadig har en eller anden form for god underholdningsværdi, fordi jeg synes faktisk, at de formår at gøre scenerne sådan en lille smule komiske. Nu bruger de jo rigtig meget Beethoven, det her klassiske musik, og ligger ind over for de her de her meget, meget forfærdelige akter, som de udlever en gang imellem. Altså det der med at bryde ind i huse og slå folk ned og sådan noget, så sætter de klassisk musik ind over. Klassisk musik og voldtægt hører i hvert fald sammen i den her film. Ja, om det gør det i virkeligheden, det skal jeg så ikke lige kunne udtale mig om. Der er det måske vigtigt at understrege, at når vi har kaldt det her afsnit for Alle elsker voldtægt, så er det kun på film. Kun på film? Kun på film. Ikke nogen som helst andre steder? Nej. Kun på film. Eller i teater, eller det er kun sjovt, når det er for sjov. Det er måske faktisk den første regel omkring voldtægt. Ja, det er ret vigtigt. Ja. Så lad være med det. Og det er ikke sjovt. Det er ikke en opfordring til, at nogen skal voldtage nogen. Det kunne godt være, at vi skulle have sagt det lidt tidligere i programmet. Ja, det kunne godt ske. Nu er det i hvert fald understreget. Ja, nu er det sagt. Og så kan vi gå videre. Ja. Har den her film replay value? Det har den bestemt. Nu har jeg set den 4-5 gange efterhånden. Ja, og det jeg tror ikke faktisk... sidste gang, jeg ser den. Nej. Jeg har set den 2 gange nu faktisk, kun. Men jeg er helt klart faktisk på at få lov til at se den igen faktisk. Den får en tur med om 3 år? Eller ja, hvis ikke tidligere. Ja. Det kan helt klart godt bære. Det er også fordi, at der er så mange, som jeg sagde tidligere med replikkerne, der er så mange ting, man ligesom kan hænge fast i og hægte sig ved, synes jeg. Ja. Rigtig mange af de der små finurligheder og de der små sjove udtryk, sådan nye ting, man kan opdage i filmen. Den giver også en unik mulighed for at lære noget intelligent slang. Ja, det er rigtigt. Man skal så bare finde nogle andre, der også for nylig har set den her film, for at det kommer til at give nogen mening, men det ville være fint, hvis det kunne brede sig i stedet for det, der kører nu til dags. Og så synes jeg også, at fordi det, altså, den henvender sig jo lidt til kunstfilmens side, kan man sige. Det er jo lidt hen ad det, mere end det er sådan en trivial actionfilm, altså hvis man kigger på sådan en som Die Hard for eksempel. Den har jo klart replay value, fordi den er nem at forholde sig til. Hvorimod A Clockwork Orange har replay value på en helt anden måde, synes jeg. Fordi at det er sådan en, den ligger sig i kunstfilmgenren, men uden at være tung, og ikke for at sige kedelig vel, men tung og sørgmodig hele vejen igennem, så man har faktisk lyst til at se den igen, fordi den har det her komiske træk ind over sig. Ja. Og det tror jeg, altså, man vil sige, skuespillet, det med, at det kropslige skuespil ikke helt holder, det gør så også bare, at de karakterer, der er med, bliver sådan stærkere karikeret. Ja, altså det bliver sådan lidt komisk. Ja. Og jeg ved ikke, om det er med vilje, faktisk, om det er noget, de har gjort det kunne det godt være. Men generelt slåssescener fra alle film fra den her tid, de er på den her måde. Så jeg tror bare, at det var sådan, man gjorde det. Ja, men jeg tænker, hvis man prøver at se bort fra for eksempel slåssescenerne. Han bliver jo dømt for et mord på et tidspunkt, ikke? Som han begår i øvrigt ved at dækslappe nogen ihjel. Ja, det er, hvilket er værd at lægge mærke til. I sig selv er sjovt, men hele den scene, hvor at hun står og kaster ting efter ham, og råber, kan du lige lade være med at røre ved den kæmpe pik? Ja. Og sådan ting i den stil. Det er, altså, alle de alvorlige ting er jo stillet op i komiske scener. Ja, det er også der, hvor sagsbehandleren kommer og skal snakke med ham, og han slår ham i skridtet, for eksempel. Altså, det gør sagsbehandlere mig bekendt ikke. Jeg har i hvert fald ikke oplevet det før. Nej. Den har en lidt skæv vinkel på de der ting. Og jeg tror bare, det er et af de tiltag, de har valgt at sige, i det her fiktive sci-fi-univers, der er det sådan, det foregår. Og jamen, universet, inden for sine egne rammer, der er det sgu meget troværdigt. Altså, jeg ved godt, selvfølgelig ville det ikke kunne lade sig gøre sådan i virkeligheden, men det lover ikke noget, det ikke holder. Og det holder heller ikke rigtig noget, det ikke lover. Altså, det er... Når du har set et kvarter, der ved du nogenlunde, hvad du kan forvente. Af resten af filmen, ja. Og det er det, der sker. Altså, selve handlingen kan du
skal du være en troldmand for at kunne se ind i fremtiden og kalde det hele der, ikke? Men, ja. Men tingene hænger sammen. Altså, den er ja, men det er virkelig godt skruet sammen. De laver ikke noget setup, uden at der er et payoff på det, på en eller anden måde. Og det er sådan alle de der handlinger, han ligesom går igennem, som man får lov til at se i lidt mindre end den første halvdel af filmen. Jamen, de går direkte tilbage i ansigtet på ham, og det er rent faktisk, altså de ting, der sker med ham efterfølgende, det er jo også en eller anden form for synonymer for, hvad han har gjort ved dem. For eksempel hans 2 venner, som han smider i vandet og slår i skridtet og sådan nogle ting. Som han behandler virkelig skidt. Ja, hvor at, så senere hen, igen spoiler, så er de jo så blevet til politimænd, de her 2 gutter her, og så er de i gang med at drukne ham lidt. Der er en seriøs omgang waterboarding, der sker. Ja, det må man sige, hvor de tager med hen til et vandskru, og der kan man jo godt se den tydelige parallel, der ligger imellem, eller den tydelige forbindelse, der ligger imellem de 2 scener. Det er jo faktisk, altså, mange af de ting, han bliver udsat for, er jo sket på skuespilleren i virkeligheden. Ja, det er faktisk han er jo faktisk blevet tortureret. Det har jeg faktisk synes, det var ret grænseoverskridende, at man kunne se, at der ikke var brugt effekter til den. Ja, men også fordi du kan tydeligt se, at det er sådan en ret billig film egentlig, på den måde, at der ikke er en hel masse knep, der er lagt ind i det, og en hel masse tricks og sådan. Altså jeg tror ikke, at den fulde produktion har været vildt billig eller noget som helst, men... Nej, de har nok haft nogle høj mængde retakes. Det er jo ret lange scener generelt. Ja, det er rigtigt, og de har faktisk også relativt mange af de her long takes'ene. Ja. Også til sidst. Ja, der er en ret lang række long takes, som de bruger. Men det er nemlig også noget, der altså igen spiller op til filmens tempo, som er det her lidt langsomt noget. Ja, altså hvis der havde været mange flere klip, så havde den givet et andet udtryk, og den havde et andet indtryk også for den sags skyld. Men den havde... det havde ikke passet til den. Nej, jeg tror, hvis de havde klippet mere i den, så ville det have virket som en mere sporadisk film. At de vil være med sådan nogle sporadiske hændelsesforløb. Man får mere sådan en fornemmelse af, at det er en lang tidslinje. Det er det. Man ligesom går igennem med den her historie. Og selvom man får at vide, at nu er der gået 2 år. Han siger det jo rent faktisk til kameraet. Nu er der gået 2 år, mens jeg har været her i fængslet. Spoiler. Selvom man får det at vide, det føles, altså den foregår kronologisk, og derfor føles det som en historie. Ja. Så jamen, skal vi til at bedømme den? Jeg synes, vi skal til at bedømme den, fordi vi har jo lidt været omkring det hele. Altså, den holder sgu, den her film her, og den har et ret vildt udtryk også, med de her opsætninger med alle de her kvindefornedrende billeder, der hænger både på væggene og som statuetter og så videre. God replay value og sådan. Lad os kaste os ud i det. Ja. Dramaturgi. Skal den have en stjerne, en lort eller ingenting for det? Jeg tror, at vi bliver nødt til... det er også svært med dramaturgien, ikke også? Fordi det indbefatter jo ret mange forskellige ting. Det gør det. Jeg tænker en halv stjerne, så hvis du også kan give den en halv stjerne, så kan vi samlet set give den 1 stjerne for det. Ja, Jeg synes ikke, det er elendigt nok til, at det skal have en lort. Nej, det er også rigtigt. Det skal ikke have en lort, det synes jeg ikke. Måske bare ende med at give den ingenting til lige præcis den her. Ja. Skal vi give den ingenting? Ja, lad os gøre det. Okay, den får ingenting i den første kategori. Okay. Tempo storytelling. De har valgt et langsomt tempo, men det virker. Den får en stjerne for mig for den i hvert fald. Ja, jeg vil gerne give dig ret. Jeg synes også til lige præcis den her film, havde det været en hver anden film, så havde det ikke fungeret, men jeg synes det spiller godt. Det er så få film, der kan bære det. Ja, jeg synes det spiller godt. 2 stjerner for det, hvis vi jo ikke giver den en. Ja. Underholdningsværdi og replay value. Jamen, den får en stjerne for mig. Jeg har set den 5 gange nu, tror jeg. Ja, men altså... Jeg kan også vende tilbage til den. Jeg vil gerne se den igen helt 100%. Så ingen af gangene har været under tvang. Så nej. 2 stjerner der også. 2 stjerner. Det æstetiske udtryk. Ja, det æstetiske udtryk. Altså, det er sådan lidt... Jeg er ikke sikker på, at jeg vil give den en stjerne her. Jeg synes, det er en fed opsætning, men det er det altså kun noget af tiden. Fordi at... de tidspunkter, hvor Alex han ligesom bestemmer, så render vi rundt i de her sjove... sådan quirky universer, hvor der er de her kvindefornedrende billeder og statuetter og ind på det her nedlagte teater og sådan nogle ting. Det ser rigtig fedt ud alt sammen, men så snart at han træder ud af fængslet igen, spoiler, så er det som om, at så er vi tilbage i de gode gamle England, og så ser kulisserne bare ikke særlig fede ud. De er ikke særlig inspireret. Jeg synes også,
de her 2 politimænd trækker ham ud til sådan et vandtro midt Ja, i en skov. lige præcis der falder den faktisk lidt igennem. Jeg synes faktisk ikke, at det fungerer skide godt. Man kunne godt have ønsket sig at se noget mere af den her verden her, også selvom det havde været de her små opstillede rum eller opstillede gange. Jeg vil godt have set noget mere af det, fordi at det faktisk det spiller godt på filmen, så der synes jeg altså ikke, den skal have noget for mig af i hvert fald. Giv den en stjerne fra mig her, fordi jeg ville have givet den en halv før, og så nu giver jeg den anden halv her, så må det kunne gå lige op. Jo, okay. Ja, okay. Men det kunne folk ikke høre, men jeg sad og nikkede til det, Jonas han lige sagde. Ja. og det er jo fordi, jeg giver ham ret. Ja. Han har nogle pointer der, men jeg synes stadigvæk, at den skulle have den der. Jeps, filmuniversets troværdighed. Jamen, helt sikkert en stjerne. Altså, der kan ikke rigtig være nogen tvivl. Det er så gennemført, at mens det er, han er ovenpå, og mens han er på de der stoffer, at så er verden anderledes, end når han er færdig med det, og han er, hans storhedsvanvid, det går væk, og han er spoiler, virkelig underkudet inde i fængslet, og altså... Ja, det er sådan, man vender tilbage til virkeligheden. Det er en af de ting, som jeg rigtig godt kan lide, og som jeg virkelig synes, at holder i det her, det er fordi, at Alex DeLarge hele vejen igennem er fortælleren, og det han præsenterer sig selv som fortælleren op til flere gange. Han siger, your faithful narrator, for eksempel. Yeah. Så vi ser det hele ud fra hans synspunkt. Udelukkende ud fra hans synspunkt. Præcis. Så at verden den ændrer sig, og verden den skifter, det spiller bare rigtig det godt med, at man er inde i hovedet på Alex. Så jeg synes også helt klart, at den skal i hvert fald have en stjerne for mig af. Ikke nogen lorte. Ja, det er jo... der er lige præcis 0 lorte gået igennem på den her film. Ja. Som indtil videre er den eneste film, hvor det er sket før. Men da det er den første film, vi teknisk set har anmeldt, så kunne det måske godt være derfor. Det kunne tænkes. Der er ingen, der ved det. Der er en chance for det derfor. Ja. Den skulle også have en stjerne for dig. Det skal den. Det skal den, okay. Jamen, så vi ender på 7 stjerner. 7 stjerner. Ja, det er faktisk ret udmærket. Det er fint. Det er hæderligt. Ja, det må man 7 sige. ud af 10 stjerner. Og det er primært baseret på skuespillet for Elliot. Ja. Det kan vi simpelthen ikke give noget for. Nej, det er også... Altså, vi vil gerne prøve på at se det med nogle lidt moderne briller, men det er altså også lidt svært. Men helt klart anbefalelsesværdigt. Tag at få set A Clockwork Orange, hvis du ikke har gjort det allerede. Ja. Og ellers se den igen. Se den flere gange. Gerne. Det kan man godt. Ja, Jonas, men A Clockwork Orange er jo ikke den eneste film, vi skal igennem i dag. Nej, det er det ikke. Vi har set en... lad os bare kalde det, hvad det er. En moderne klassiker. Ja, det kunne det i hvert fald godt gå hen og blive. Ja, i hvert fald. Vi har set en film, der hedder Teeth, der også berører emnet voldtægt. Ja, det må man sige. Den handler næsten ikke om andet. Eller jo, det gør den jo, men... Det er sgu lidt svært at blive klog på, hvad den egentlig handler om, udover det. Altså, der er jo hele det der kultagtige afholdenhedsting i starten. Ja. Men det er lidt svært at vurdere, om de har et positivt eller negativt syn på det. Ja. Vi skulle måske lige starte med at forklare, hvad det er, Teeth egentlig handler om. Det er en pige, der finder ud af, at hun har tænder i fissen, og så bider hun pikken af folk. Ja, og det er sådan cirka plottet faktisk. Det kan ikke koges længere ned end det. Og det behøver heller ikke forsøgt på det. Altså, Nej, man kan sige, at filmen har måske endda sådan prøvet at strække det lidt for langt. Jeg synes, 1,5 time var meget tid for så lidt, faktisk. Altså, det virker som om, at de har set mange film på 1,5 time og tænkt, det vil vi også. Og så fandt de ud af, at de havde cirka 1 time og 10 minutter. Og så har de fyldt det ud med ligegyldige skud af skov og sump og en skildpadde, der kommer svømmende. Ja, det er meget sød, men ikke specielt interessant for selve filmen. Nej, der var også en sekvens på 2-3 minutter, hvor de brugte tid på at vise, at hun skulle ud til sådan en skovsø igen. Der kommer lige en spoiler her. Men der var en fyr, der havde mistet pikken derude. Den skulle hun ud og se, om den var der stadigvæk. Og så var der en krabbe, der bed i den, og så var hun bange for krabben, eller sådan et eller andet. Der var noget, hun var bange for i hvert fald. Ja, hun skreg i hvert fald, fordi krabben bed i pikken. Ja. Men der var 3 minutter der, som ikke handlede om andet end det. Ja. Og det blev ikke brugt senere i filmen, og det havde ikke rigtig noget med resten at gøre. Nej, også fordi i første omgang, der havde hun jo, altså da hun allerede havde bidt den af ham, der skreg hun jo også og var bange. Ja,
der var hun jo lidt i et choktilstand måske. Så der virkede den situation ligesom, kan man sige, lukket på den måde, at hun ligesom havde konstateret, jeg har ligesom nappet pikken af ham, også fordi vi ligesom fik et close-up skud af den, faktisk, lige i den situation. Jamen også, det var hendes første frag, hvis man kan kalde det sådan. First blood. Ja, lige præcis. Så derfor har hun nok været ekstra chokeret lige der. Ja. Men altså... Men der var ikke rigtig nogen grund til, at hun skulle drage ud til den... Det var virkelig pointless. Ja. Altså, den var ret langtrukken flere steder. Ja. Ikke kun der, men især der. Ja. Men skal vi prøve at kigge lidt på selve dramaturgien til at starte med i hvert fald? Ja. Se lidt på den. Hvad synes du om den, Morten? Jeg synes, det bedste, jeg synes ved dramaturgien, det var jo faktisk alle de statister, der var med i det der kult-helvede der, med det der abstinence. Ja, der hvor deres purity rings og de afholdende og sådan nogle ting. Deres evne til at lave ting i takt og i kor, det synes jeg virkede ret godt. Ja, det var meget imponerende. Altså, det var sådan... Det var i hvert fald fuldt ud på omgangshøjde med mange af de film, man ellers ser. Ja, det var lidt sær scene dog, men de gjorde det godt. Ja, altså, men selve skuespilsdelen var det, jeg synes, der virkede bedst. Altså, ja. Men jeg synes ikke rigtigt, jeg har set nogle af de her skuespillere i andre ting, og det er der måske en grund til. Ja, det er det nu nok. Der var ikke så meget at hente, sådan, hverken ansigtsudtrykmæssigt eller kropsmæssigt. Mange af de scener, hvor at de her drenge får bidt pikken af, der skriger de jo heller ikke rigtigt. De kan måske lige få fremstående lidt... Især deres smertesudtryk, synes jeg jo var meget underspillet. Ja. Jeg er ret sikker på, at min reaktion, hvis jeg skulle få bidt pikken af, ville være lidt voldsommere end... Jeg forestiller mig også, det ville være langt mere dramatisk i hvert fald. Skrige folk ind i hovedet og slå ud efter folk, og altså meget mere dramatisk. Ja, mere voldsomt i hvert fald. Ja, det tætteste, man kommer på en naturlig reaktion, det er ham gynækologen, der får bidt sine fingre af. Ja. Ja, det er rigtigt. Det er også... Han falder i det mindste, og sådan nogle ting. Altså, han bliver meget forvirret. Ja, og der er faktisk en reel kamp imellem, at han prøver at hive sin arm til sig igen, mens hun bider i ham. Eller hun minder mig lidt om sådan en lille pitbull der, bare med skrevet i stedet for. Ja. Det synes jeg var mægtigt sjovt i hvert fald. Den er... Ja, dramaturgien, det er jo sgu ikke... Der kan ikke være mange stjerner til den der i hvert fald. Der var ikke så meget hent. Der er helt sikkert ikke en stjerne her. Jeg overvejer på kanten til, skal den have en lort for den? Vi kan eventuelt prøve at kigge... Så elendigt synes jeg alligevel ikke det var. Jeg har set mange film, det var værre i, så jeg tror bare, den får ingenting fra mig. Ja, okay. Men det kan vi vende tilbage til senere. Hvad med tempo og storytelling? Ja. Nu har jeg jo spoilet tidligere, at jeg synes, der var omkring 20 minutter for langt, og ret mange ligegyldige ting. Ja. Så tempoet er måske ikke helt svarende til, hvad jeg godt kunne tænke mig. Men storytelling-mæssigt overraskede den jo virkelig i en negativ retning. Altså, der var mange ting, der ikke havde en pointe i den historie, og ja, altså det virkede lidt som om, det var et halvfærdigt manuskript, der var i hvert fald mange ting, der var fuldstændig ligegyldige. Altså, der var også mange ting, hvor jeg ikke rigtig kunne se pointen i det. Ja, altså hvor vil de hen med det her? Ja, lidt som om der var nogle setups uden payoffs. Hvorfor var det, at moren skulle være syg og på hospitalet? Altså, ja, fordi det var meget lidt betydende for handlingen med... Selvfølgelig provokerede det en reaktion fra hende her pigen her, men det virkede bare, det virkede meget, meget underspillet. Der var ikke særlig meget fokus på det overhovedet. Nej. Der var nogle få korte scener med det, og ham her faren her, for eksempel, og det var igen omkring skuespil, han virkede sådan lidt ligegyldig omkring det hele, der var ikke rigtig nogen tårer fra hans side af, at... Nej, altså, forældrenes roller, det var ikke, altså... Ja, og så synes jeg måske også bare hele den her idé om, at hun er sådan en, hende er pigen her, hun er sådan en purity-pige, der gemmer sig selv til den helt rigtige, indtil hun bliver gift og sådan nogle ting, og så hendes stedbror er så den her hardcore... lidt punker-ish, rocker-agtig type. Mange tatoveringer og mange piercinger, blandt andet ind i pikken. Ja. Og han er på narko og knaller hele dagen. Og slås og knaller. Og har en stor hund. Stor dræberhund. Og der er en spoiler med den, men det vil jeg ikke komme med. Der kan folk se filmen, hvis det er de. Men der er noget sjovt lige omkring, at han har den hund i hvert fald. Ja, det provokerer i hvert fald meget, meget grinen fra min side af, vil jeg sige.
Det er jo det. Man griner sgu flere steder. Og det bringer os jo videre heldigvis til noget af det gode ved den, fordi underholdningsværdien i filmen er jo replay value. I korte perioder utrolig høj. Ja. Bliver virkelig godt underholdt. Ja, men jeg synes, den spiker tit og ofte faktisk, hvor man bare tænker, nu er jeg fandme godt underholdt. Men det er den mærkelige slags underholdning, ikke? Det er der, hvor man når at tænke, ej, nu er det her så dumt. Det mener de ikke. Det er da så dumt, at det kan de ikke mene sig. Det er der, hvor man ligger man ligger sådan lige på grænsen imellem, jeg skal slukke filmen, eller jeg skal blive ved med at se den, fordi at det kunne være, der skete noget sjovt igen. Ja, altså, det er så dårligt, at det er komisk. Ja. Det er sådan lidt det, vi er ude i. Eller det er i hvert fald så... Det burde være sorteret fra det her, at det er komisk. Altså men det underholdningen, topkarakter, mens den er underholdende, og bundkarakter resten af tiden. Ja, så, det må man virkelig sige. For de underholdende scener er det skide sjovt. Altså, men det er også simpelthen også bare fordi det er så dårligt. Ja, altså man kunne klippe det sammen til en glimrende film på 50 minutter. Men den er sgu bare 1,5 time lang. Altså. Jamen det kunne sagtens have været sådan en lille montage, men man lægger op på YouTube eller sådan noget, bare af sjove scener faktisk. Ja. Som der er sådan griner, altså det kunne man. Det kunne man. Altså, det kunne man godt gøre. Og det er jo faktisk måske så er også skuespillet der der bevirker til det. Skuespillet gør det ekstra sjovt. Det er de der små i perioder så dårligt, at det er helt komisk. Ja. Jamen, de der små gurklende nyde, de der mandlige skuespillere i stand til at kunne få fremprovokeret, det synes jeg altså er imponerende på en eller anden måde. Det er det lidt. Altså, at man kan lave et så dårligt skuespil, det synes jeg er imponerende. Jamen også bare på manuskriptplan. Ja. Der var det endelig lykkedes hende at have sex, uden at bide pikken af nogen. Hvor de så knaller igennem morgenen efter. Ja. Og han modtager et telefonopkald. Og så sidder og siger, ja, jeg har sex med hende, mens vi snakker. Ja. Altså, for det første, at hun ikke hopper af og siger, hvad laver du? Eller, men sidder der stadigvæk. Jeg bliver siddende, eller altså, siger, sluk lige din telefon, du er gang i noget vigtigere her. Ja. Eller, hvad det sådan er. Det er også komisk. Det er ikke kun dårligt skuespil, det er et dårligt manuskript. Ja, altså, virkelig. Jeg vil sige, der var heller ikke rigtig nogen kontinuitet i karaktererne, fordi at man vidste aldrig, hvornår de her karakterer, de kunne finde på at vende på et sølvfad. Nej, det er rigtigt. Altså, det også bare med den første fyr, hun møder, som er til en af de her Purity-ting. Ja. For eksempel. Ham, der skulle være decoy, Mr. Good Guy. Jamen, han var bare, sådan den perfekte type for hende, og han var bare sådan en Purity-type også, og skulle være rigtig sød og sådan nogle ting, og virkede rigtig sød. Og lige pludselig... han gik fra at være en forstående fyr til voldtægtsforbryder på under 1 minut. Ja. Det var 1 minut, altså real time i handlingen. Ja. Det var ikke sådan 1 minut, som man sidder og ser, hvor nu kan man se, at der er gået længere tid. Nej. Det var bare sådan det samme scene. Ja, fordi han skiftede fuldstændig, men det var også som om, hun slet ikke lagde mærke til det, at han prøvede at lave de her tiltag. Hun var sådan, ej, det er virkelig forkert det her, det vil jeg gerne have, du lader være med. Og så gjorde han de her ting igen, og så var det som om, hun ikke rigtig var sur på ham. Jamen også, der var ikke nogen sådan menneskelige, naturlige reaktioner. Det vil jeg sige, det er jo selvfølgelig på grund af manuskriptet. Ja, men altså hende også, hun er hovedpersonen, men hun går fra første gang ved et uheld, ham her hun godt kunne lide. Ja. Så han kommer til at slå hende bevidstløs, og så tænker han, så kan jeg jo lige så godt voldtage. Ja, hvorfor egentlig? Det er jo hvad der kan ske, ikke? Men så bider hun pikken af ham ved et uheld. Men fra hun finder ud af det, til hun bider pikken af 3 andre mennesker, går der jo under en uge. Altså, det går virkelig hurtigt. Det eskalerer sindssygt hurtigt. Ja. Så der er nogle ting der med, hvordan personerne ligesom fungerer, som... Ja. De virker ikke helt som rigtige mennesker. De virker... som sådan nogle opstillede dukkefigurer på en eller anden måde. Og også bare fordi hun tager ind til den her gynækologiske undersøgelse, hvor han går der også til at blive rapey virkelig hurtigt. Ja, det må man sige. Først så virker han som sådan en okay flink fyr. Meget professionel. Og tager latexhandsker på og det hele. Men da han smider handsken og siger, at vi skal lige se, hvor meget plads der er inde i dig, eller hvad det er, han siger der, ikke? Altså, det er...
Ja, så går han lige pludselig til at være sådan en creepy guy. Det er som om hun det ikke er velfortjent, han mister et par fingre der. Ja, det må man sige. Ja. Men det er også bare som om hun bare tiltrækker de her voldtægtsforbrydere, er det jo nærmest. Ja, men til gengæld er det meget konsekvent. I hele universet er det alle mennesker, der sådan, hopper rundt på et sølvfad der, og lige laver nogle kovendinger, og så er det alle mændene, der er sådan virkelig rapey, creepy. Ja, men det er alle mænd jo. Det er alle mænd jo tydeligvis. Undtagen hendes stedfar, som vist ikke når at blive det. Ja. Men han fik aldrig chancen. Nej, det er selvfølgelig også måske det. Jeg tænker også lidt mere screen time til ham, og så var han gået hen og blevet lidt rapey. Det kunne jeg godt have forestillet mig faktisk. Altså, det kommer måske i 2'eren, hvis vi er heldige. Hvis de lavede en 2'er, så ville hun jo være på flugt fra loven fra starten af. Nej, det ville være sejt faktisk. Det ville faktisk kunne blive... Altså, og det ligger også lidt op til det. Det vil ikke være garanteret, at det vil være en god film, men jeg kan se flere retninger, den vil kunne tage, hvor det vil være godt. Ja, altså om ikke andet, så tror jeg, at den vil have præcis lige så høj underholdningsværdi som den her. Helt bestemt. måske endda højere. Ja, præcis. Jeg har ikke hørt rygter om, at de skal lave en 2'er. Nej, det kan være, at vi skal skrive til dem og sige, hey, det er en god idé. Ja. Ja. Vi kan jo prøve at tale lidt om det æstetiske udtryk også. Ja. Og der må jeg lidt indrømme, at det er sådan lidt white trash i det sted, hvor de befinder sig. Det er det. På en eller anden måde. Og så er der sådan nogle sære atomreaktorer om i baggrunden hele tiden. Og jeg ved ikke, om det er fordi, den skulle være lidt miljøbevidst, den her film her, eller om der er lidt kritik på det område. Det virker jo ikke som sådan, men jeg synes ikke rigtigt, man får noget indtryk af miljøet, udover at det er sådan lidt kedeligt high school-agtigt. Det har jeg slet ikke noget indtryk af. Altså, de prøver måske at lave den æstetisk. Altså, mange af de kedelige skud, der er, hvor de bare viser omgivelserne, og der ikke sker noget, virker som desperate forsøg på at få den til at være en flot film. Ja. Men den bliver bare en langtrukken kedelig film på baggrund af de valg. Normalt, når man viser nogle flotte scenarier, jamen, så sker der noget i handlingen samtidig. Ja. Det har virket i mange år, men det har de ikke lige opfattet her, tror jeg. Nej, ikke som sådan. Jeg synes ikke, der er særlig meget at sige om det æstetiske udtryk, udover at der ikke rigtig er noget. Hvis jeg skal være helt ærlig. Det er i hvert fald mangelfuldt på en god dag. På en meget god dag. Ja. Jamen hvad så med filmuniversets troværdighed? Hvad siger du til det? Jamen den skal vi jo igennem. I et univers, hvor en pige finder ud af, at hun har tænder i fissen, og dermed har magt til at straffe voldtægtsforbrydere. Ja. Der kunne jeg godt forestille mig, at det ville være det, der kom til at ske. Men da hun starter med at være sådan en virkelig afholdenhedstype, så er det lidt svært at se. Lidt. Men også hele det skolesystem, vi har, hvor at kvindens kønsorganer i bøgerne er blevet tæppet over med kæmpe store klistermærker. Det havde lige glemt et øjeblik. Deres lærer, der underviser i Darwins evolutionsteori, altså bare har givet op over for klassen, fordi hun ved, at de alle sammen tror på, at der er en anden skabelsesting. Ja, man kan godt mærke, at der ligger et eller andet i... Den foregår i hvert fald i et meget kristent område. Ja, det må man sige. Og måske mere, end der egentlig findes i virkeligheden. Nu har jeg aldrig rigtig været i bibelbæltet over i USA. Nej, men det hvis det er i så ekstrem grad i virkeligheden, så... det kunne måske godt forekomme i Salt Lake City på en eller anden måde. Det forestiller mig lidt. Jeg har lidt ondt af mennesker, der vokser op, hvor de bevidst prøver at begrænse deres viden. Ja, det virker sådan lidt underligt. Men i det mindste, så giv dem valget, og så bare lave det virkelig one-sided, sådan at I håber på, at de fleste vælger det valg, I gerne vil tage. Ja. Men I i hvert fald ikke tage valget fra dem. Altså, nej. Ja, man kunne godt mærke, at det var at den her film her, det måske taler mere til den her slags mennesker her, som mener, at sex er forkert, og det her, det skal så være lidt underbyggende. Yeah. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke helt. Det virker nærmest bare som en anti-voldtægtskampagne. Ja, måske. Som er meget heldigt, fordi det er også budskabet med den her podcast. Vi elsker kun voldtægt på film. Kun film. Det har vi nævnt tidligere. Ja. Men det kan næsten ikke nævnes nok. Det kan det ikke. Det er et interessant emne, fordi det er så banebrydende. Og altså, det er noget, som mange interesserer sig for, men forhåbentlig ikke selv har været delagtiggjort i. Eller udsat for. Eller noget af den stil. Lige præcis. Men... Hvis vi kan prøve at vende lidt tilbage til filmen, fordi der var en lille ting, jeg lige studsede over, det er,
at der er på et tidspunkt en scene, hvor hun læser noget omkring noget græsk mytologi og noget egyptisk mytologi. Ja. Og det er igen med det her med setup kontra payoff. At Hvad var det, hun kaldte? Var det, det vagina dentata eller sådan ja, et eller andet? Ja, det tror jeg, i hvert fald. Det var noget tænderne i kussen. Det var i hvert fald det betød. Ja, på latinsk. Og det havde hun fundet rigtig mange steder på internettet, rigtig mange referencer fra. Ja. Og der lærer jeg mærke til, at hun brugte ikke Google. Nej, det gjorde hun så ikke. Det kan være, at i deres parallelunivers, der findes der en bedre søgemaskine end Google, der kan finde alle de rigtige resultater. Og så ved man bare, at det er det pureste opspind. Altså, hvis Google ikke er den main søgemaskine, så er det det pureste opspind. Ja, det er i hvert fald med til ikke at gøre det til et troværdigt univers. Ja, det kan man sige. Det er jo helt skørt. Det burde faktisk måske være det første punkt, vi slår ned på, men jeg havde egentlig lige glemt det, da vi startede. Ja. Jamen, det værste er jo, at man får en lille smule af det der med, at det er sådan noget egyptisk mytologi, og det er græsk mytologi. Hun siger en lille smule om det, men så er det som om, hun kommer fra det igen og lidt glemmer det. Ja, men det er jo fordi, det ikke findes nogen steder, og derfor kan de ikke pege på det. Nej. Altså, det er jo fordi, de prøver at lave en stor historie, altså lave en 4-10 høns. Altså. Ja, lidt. Ja. Men der er bare et eller andet, altså det fungerer bare ikke rigtigt, at der ligesom bliver lagt op til et eller andet, og de så ikke giver et payoff på det. Det giver noget udbytte af det. Manuskriptmæssigt fædæse lige der igen. Ja, man kan jo sige mange til, altså meget dårligt kan siges om manuskriptet, og meget dårligt skal siges omkring manuskriptet, for det er virkelig dårligt skrevet, hvis jeg må være så blank. Jeg tror, at jeg vil kunne skrive et manuskript, der er lige så godt på en uge. Det tror jeg, du var ret i. Det er jeg faktisk helt enig i. Nu kender jeg mig selv godt nok til at vide, at det vil ikke nå at blive færdigt. Men, hvis nu man forudsatte, at jeg rent faktisk ville gide at gøre det færdigt, når jeg havde udtænkt ideen, så ville jeg helt sikkert kunne gøre det på en uge. Ja, men det vil nok gå hen og blive halvfærdigt, lidt ligesom den her film. Ja. Men skal vi til at bedømme den? Det synes jeg, vi skal. Yeah. Skal vi starte med noget dramaturgi? Vi tager den bare fra toppen, som vi plejer. Ja. Eller som men ligesom med Clockwork Orange. Ja. Og som vi kommer til at gøre, som vi plejer. For fremadrettet. Dramaturgi. Den får en neutral melding herfra. Den får en neutral melding? Ja, fordi den havde nogle punkter, hvor det fungerede ret okay. Ja. Og så havde den en del, hvor det var ret skidt. Ja. Kan jeg give den en halv lort? Halv lort? Det tror jeg gerne, jeg vil. En halv lort, det vil jeg gerne gå med til. Ja. Fordi så vil jeg nemlig gerne give den anden halv lort, og så kan den få en hel. Sådan. Fordi som sagt, jeg har jo set mange film, der er værre. Det har jeg faktisk ikke. Jeg har sjældent set så dårlige film, faktisk. Altså, hvor skuespillet er værre. Nå, ja, okay. Jeg har måske også set værre film, men jeg synes bare, at der var bare visse steder, hvor jeg sådan virkelig slet ikke kunne komme over, hvor dårligt skuespillet reelt set var. Der var sådan et tidspunkt i starten af det, men det er måske også noget at gøre med lydklipningen, at der er lidt... Lydklipningen virkelig også elendig. Ja, det er puha. Det skulle man næsten lige have været kommet omkring, men det er virkelig dårligt. Det er virkelig elendigt lyd, altså... Det virker, altså hele virkelig usammenhængende. Ja, hele soundtracket, det virker som en blanding mellem en eller anden form for creepy gyser blandet med en sitcom eller en komedie. Ja, det er et mærkeligt sted, de lige satte sig der. Det kan jeg simpelthen men hvad var det, du læste genren til at være? Hvad var det var? Black comedy horror something. Ja. Altså, den havde, altså, det var en genre, kun den er en del af, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Jeg tror, den har virkelig opfundet sin egen genre. Ja. Og ikke på den gode måde, det plejer at være et udtryk for. Nej. Det kan vi ikke ligefrem. Nå, hvad siger vi? Tempo og storytelling, der får den en helt lort herfra. Ja. Det er også, altså, de har 20 minutters fyld med, og det er 20 minutters dårligt fyld. Ja. Og det er mindst 20 minutter. Der sker ikke rigtig noget. Og jamen, man er jo i tvivl om, hvor de vil hen med pointerne og sådan noget. Det kan de simpelthen ikke få noget for. Nej, det synes Eller det kan de, men det er ikke noget positivt. Nej. Og så også et utroligt dårligt plot. Altså, hvorfor net af dem? Ja, der var jo en række. En af dem, der overraskede mig mest, det var, og det kan man selvfølgelig sige, det er måske en meget god ting, at det overrasker ikke i det her tilfælde her. Ja. Det er, at halvbroren er forelsket i sin søster. Ja. Og det har han åbenbart været lige siden, at de var børn. Og man ser altså et skud af dem, hvor de er helt små. Og der tænker jeg, at det kan simpelthen ikke forekomme. Det kan simpelthen ikke forekomme, fordi ham med broren her, han siger, at han er så forelsket i hende. Han er blevet boende hjemme hos nogle forældre, han hader, fordi han er forelsket i hende. Altså, der er nogle ting, der som overhovedet ikke giver mening. Ja. Også at han har været forelsket i hende lige siden, at de var sådan helt små børn. Og det giver simpelthen ikke nogen mening, at
Nej, det... Altså også fordi, så ville han måske nok have behandlet hende lidt bedre, det tænker jeg da i hvert fald. Der er noget der slet ikke giver mening. Så det er skal rigtigt, han behandler hende ikke særlig godt. Nej, jeg det, kalder hende for en kælling, og jeg ved han er ikke interesseret i at lære hende at kende og sådan nogle ting. Så nej. Ja, det holder ikke. Den skulle de lige have arbejdet lidt længere på. Ja, så den får i hvert fald også en helt lort fra mig af, yeah. For det var virkelig elendigt. Underholdningsværdi og replay value. Altså replay value, jeg vil sige, jeg har kun set den igen, fordi vi ligesom har skulle lave det her projekt. Ja. Men underholdningsværdien, den skal i hvert fald have en halv stjerne. Ja. Fordi i de perioder, hvor det er, at den underholder den i virkelig høj grad. Ja, der piker den virkelig, det må man sige. Det gør den. Ja, jeg vil gerne være med til at give den en halv stjerne for kun underholdningen. Jeg synes, replay valuen, den eneste grund til, at jeg ville se den her film igen, det var, hvis jeg skulle vise nogle andre, der er filminteresserede, hvor dårlig en film det reelt set er, det her. Ja. Og så for de her små øjeblikke med underholdning, for det kan faktisk være ret sjovt. Ja, så må vi jo give den en hel stjerne til sammen. En hel stjerne til sammen, det synes jeg lyder i orden. Det må blive det sådan. Det æstetiske udtryk, der melder jeg blankt. Ja. Jeg er hverken rigtig for eller rigtig imod. Altså jeg synes, den var ikke decideret grim, men den gjorde ikke noget indtryk overhovedet. Den gjorde ikke noget ekstraordinært indtryk. Man får indtryk af, at det er en simpel high school, og der foregår ikke rigtig det store. Det er noget sådan lidt white trash boligagtigt noget, de bor i. Og så er der nogle meningsløse etableringsskud, men det er sådan set lidt... Jamen, jeg vil gerne være med til at melde blankt her, fordi at man kan hverken dømme for eller imod, fordi at den netop ikke har ikke prøvet på noget. Nej, ikke rigtig vel. Og derfor ikke opnået noget. Og medmindre det er decideret dårligt, så synes jeg ikke, den fortjener en lort. Så den filmuniversets troværdighed. Der vil jeg gerne starte ud med at sige, at jeg synes, at det giver ikke nogen mening. Filmen giver ingen mening. Og hvorfor skal hun have tænder i skrevet? Jeg forstår det ikke. Men okay, men ud fra præmissen, at det har hun, og det er sådan, det er. Ja, jeg ved det godt. Hænger resten sammen med det. Det er jo sådan set det, der er... Ja, og det gør det simpelthen bare ikke. Nej, fordi hvorfor er alle voldtægtsforbrydere... Altså, ja, hvorfor var de interesseret i at knalde med lige præcis hende? Fordi altså hun er da vel en køn pige og sådan noget, men så flot er hun bare heller ikke. Ej, der må have været andre kandidater, det er helt sikkert. Ja, det tænker jeg også. Hun var... Altså, så der vil jeg gerne sige... Hun var på ingen måde ekstraordinær, i hvert fald. Nej. Hun så ret almindelig ud. Den skal ganske sød, men... Den skal i hvert fald have en lort fra mig. Det er jeg fuldt besluttet på. Jeg ved ikke, hvad skal den have fra dig, Morten? Ja... Jamen... Kan du tegne en halv lort? Altså, jeg kan godt... Jeg giver den en halv lort i hvert fald. Jeg tegner lige en halv lort til dig, sådan så vi kan se det. Sådan. Sådan der, og så sådan der. Det er en halv lort. Så får den også kun 2 stinkestreger. Yes. Godt så. det folk ikke kan se, fordi det jo er en podcast baseret udelukkende på lyd, det er, at Jonas han har tegnet 4,5 stinkende lorte og 1 stjerne. Og med lidt hurtig matematik i vores fiktive verden, hvor en lort og en stjerne de ophæver hinanden, så ender den her film simpelthen på 3,5 lort. 3,5 lort, det er virkelig dårligt. Det kunne være værre. Vil du gå så langt som til at sige, at der er mere end 3,5 lort i en pose, eller er det rent faktisk ligesom en pose lort, det her? Jeg tror, der skal være 4 lorte, hvis det skal være en pose lort. Der er ikke nok. Der er lige akkurat ikke dårligt nok til, at det er ligesom en pose lort. Men den prøver. Det er virkelig det her forsøg. Ja. Okay. Så mangler vi lige, Jonas. Er det her noget, vi vil anbefale folk at se? Den er godt nok svær. Ved du hvad, jeg tror faktisk slet ikke, at jeg vil anbefale den her film her, til trods for, at den har de her små spikes af ren og skær underholdning, hvor man griner højlydt. Så nej, så vil jeg virkelig ikke anbefale at se den. Jeg vil sige, se den sammen med nogen, som har set den før, og kan huske, hvornår det gode kommer, og give dem en fjernbetjening med muligheden for at spole resten over. Ja. Du kan sagtens følge med i handlingen alligevel, men der er nogle guldkorn her, som i hvert fald er de 20-30 minutter værd, det skulle stå på. Jo, det vil jeg også godt kunne stemme til tåls med. Det er absolut ikke en nødvendighed at se den her film. Nej, især ikke i den helhed. Nej, så skal man virkelig være besluttet for, jeg vil gerne se en film om folk, der har tænder i fissen. Ja. Men det tror jeg, der er de færreste, der har. Jeps. Jonas, nu har vi snakket om 2 film af lidt svingende kvalitet. Ja, det må man sige. Vi har en tredje film på programmet også. Ja. Den hedder Hard Candy. Og temaet er endnu en gang voldtægt. Ja. Men
i modsætning til de 2 andre film, er den her en film, hvor man ikke får en voldtægt at se. Ja, det er rigtigt. Det handler om, er der sket en voldtægt? Er der måske ikke sket en voldtægt? Nogen mistænker nogen for det i hvert fald. Ja, og, den overleder rigtig meget til fantasien i hvert fald. Ja, og jeg synes, det har været spændende at følge med i. Ja. Især første gang man ser den. Nu har jeg set den flere gange, kan man sige. Ja, det er lidt en sej tur at skulle komme igennem i hvert fald. Men det der med hele tiden, at det skifter med, tror man, at han virkelig er pædofil, eller tror man, at han virkelig er uskyldig? Ja. Det skifter lidt. Man holder lidt med hende nogle gange, lidt med ham nogle gange. Ja, men det er også fordi, de har gjort det rigtig fint, det der med, at de sætter en lille pige ind, som virker rigtig uskyldig. Ja. Og man kan tydeligt se, at hun er en lille pige. Og så har man den her voksne mand, der inviterer hende med hjem i sit hus og så videre. Og så har man ligesom en eller anden klar opfattelse af, hvem der er den onde og hvem der er den gode. Men så lige pludselig, så vender det altså. Så er det lige pludselig hende her, den lille pige, der tager den voksne mand til fangen. Ja, det er måske vigtigt lige at pointere her. Det handler altså om en 32-årig mand og en 14-årig pige. Ja. Og det er de 2 skuespillere, der er med i filmen. Og det er cirka det. Ja. Der er 3 statister, og en af dem har ingen replikker. En af dem har kun replikken, hvor hun siger Jeff nogle gange i træk. Og en af dem har en del replikker, men er ret ligegyldig for handlingen. Ja, det er sådan en lille sideting. Så der sker ikke så meget det her det er en film, der er båret udelukkende af dialogen imellem 2 mennesker. Ja, fordi der sker egentlig heller ikke så meget i de direkte scener. Nej, altså, der er lidt action, og der er lidt... Men det er meget begrænset. Ja, den er styret meget af, at de står i et rum, og så er der nogle close-ups, og så har de noget samtale, og så er det den her dialog, der foregår imellem de 2 mennesker, som der er helt vildt interessant. Det må man sige. Den er virkelig velskrevet. Ja, det synes jeg også. Og så har de så også en hel del sådan med farvespil, og de bruger lyset rigtig meget til at underbygge en eller anden form for stemning. Altså hver gang stemningen i samtalen skifter, så kan man se det på omgivelserne. Ja, meget tydeligt den der. Og hvis ikke man lægger mærke til det, så vil du stadigvæk fornemme det som seer, ja. at nu skifter stemningen. Normalt vil film jo bruge underlægningsmusik til også at understrege det, men det synes jeg egentlig ikke, de har gjort så meget her. Nej, der er nogle få øjeblikke. Der er et tidspunkt, hvor hun sætter noget musik på, og så er der ligesom reallyd, de bruger der. Og så er der et tidspunkt til sidst i filmen, hvor der bliver en lille smule underlægningsmusik, sådan noget lidt dunkelagtigt noget. Men det er meget begrænset. Det er virkelig begrænset, det er meget. Og det synes jeg er med til at gøre filmen sådan rigtig intens. Ja. På en eller anden måde, fordi at man lever sig virkelig ind i den her dialog, der er mellem de her 2 mennesker her. Man kan nemmest se sig selv i deres sted, på en eller anden måde. Altså, der er ikke noget, der forurener lydbilledet. Nej. Du har kun dialogen, og derfor så kommer man til at følge ekstra godt med i den. Ja, jeg tror nemlig også, at det er derfor, de har valgt at gøre det på den måde. Det er netop for, at det skal være så realistisk og så intenst som overhovedet muligt. Ja. Og ja, det synes jeg, de sluppede godt afsted fra. Ja. Dramaturgien i den her film, skuespillet, instruktion og valg af cast er ret væsentligt også. Ja. Det er meget vigtigt, at hun ligner et barn. Ja. Og det må man sige, hun gør. Ja. Og hun spiller jo fremragende. Ja, men altså Ellen Page, hun er en skidedygtig skuespiller, men hun er også god til at spille sådan nogle seriøse roller. Ja. Hvor man lægger vægt på selve karakterspillet mere end alle mulige fancy effekter og så videre. Altså i sådan en film som Juno for eksempel, det er jo meget det der karakterdrama, der foregår der, som der er vigtigt. Altså fantastisk dygtig skuespiller, synes jeg, og hun er skidegod i den her rolle her. Og man kan sige, normalt er jeg ikke meget for, at skuespillere bliver valgt på grund af deres udseende. Nej. Men lige præcis her, der virker det. Men de har jo i hvert fald også kun valgt hende, fordi hun er talentfuld. Ja. Nogle gange med andre film kan man komme lidt i tvivl. Ja, det er rigtigt nok. Altså kan man godt, altså på visse film kan man godt se, at der er nogen, der er blevet valgt ud fra deres udseende, at de måske ser det i hvert fald har været deres primære funktion. Ja. Det er, at de er til pynt i billedet. Ja. Men der er i hvert fald ikke noget, der er til pynt i den her film her. Nej. Synes jeg. Nej, der er heller ikke noget, der er overflødigt. Nej. Det skulle lige være introsekvensen, hvor det er, at man bruger 1,5 minut på at se chatbeskeder frem og tilbage. Ja. Den er sådan lidt clunky.
Ja, den understreger bare lidt den pointe om, at han måske er lidt til den side, at han måske er pædofil og så videre. Og Ja, altså, det ville være svært at lave det uden den, men man kunne man godt skal have, lige igennem det i hvert fald. man kunne godt have refereret tilbage til det i replikkerne. Det gør de jo også rigtig meget i den måde replikkerne er konstrueret på. Det er også sådan, man finder ud af, hvor gamle de egentlig er. Det er via replikkerne, uden at de siger sådan, jeg er 14 år gammel. Så siger de det sådan med, hvilken klasse hun går i. Ja, og noget med, at han skal vente 4 år på hende. Og man ved godt, at der er noget seksuelt i dialogen. Og sådan ja, helt sikkert. Dialogen er virkelig god. Der er også flere callbacks til samtaler, de har haft tidligere i filmen. Ja. Blandt andet på et tidspunkt, hvor han siger, at du er jo sindssyg. Og så siger hun, jamen det var det første, jeg sagde til dig. 4 ud af 5 læger, de synes, jeg er sindssyg. Ja, præcis. Det var som jeg synes er virkelig sjovt skrevet. Og da hun siger det første gang, der er ikke noget, der tyder på, at hun er sindssyg. Nej. Det lyder som om, at hun bare laver sådan en fjollet joke. Ja, præcis. Det fungerer rigtig godt. Ja, men det er skide godt skrevet. Jeg kan ikke sige noget som helst ondt om det. Nej. Tempoet i filmen lidt langsomt, men det er ikke en actionfilm. Det er en, jamen jeg vil nærmest sige en psykologisk thriller. Ja, men det var også den lige præcis den genre, som jeg tænkte på. Her kan man man kan lige komme, vi siger spoiler, vi afslører ikke, hvad det er, der sker, men de fleste mænd bliver påført fysisk smerte af at se den her film første gang. På trods af det, så vil jeg jo sige, at gør det. Altså. den er skide god. Den er fantastisk god, synes jeg. Og den er meget unik. Ja. Jeg har aldrig set det her andre steder. Jeg har aldrig hørt om andre ting, der har haft den samme ting. Nej, og det er jo nemlig derfor, det er sådan lidt utroligt, at den ikke har fået mere omtale, end den egentlig har. Når jeg snakker med de fleste mennesker og spørger, har du set Hard Candy? Så siger de, Hard Candy, den kender jeg faktisk ikke lige. Ja, altså budgettet var på omkring $100,000, som jo er 0,25% af, hvad den gennemsnitlige Hollywood-film har. Ja, præcis. Og til trods for, at det er så lavt et budget, så det er faktisk en utrolig flot film. Den er virkelig velfungerende. Ja. Det var også en debutant instruktør, og sådan, altså de har holdt omkostningerne nede ved at have, hvad kan man sige, folk, der ikke kræver vildt meget løn, fordi det har de ikke vist, de har fortjent endnu, som teknikere. Men altså til trods for det, så synes jeg det godt nok, at det er godt klaret. Det er fantastisk. Altså der er også nogle, man må sige, det har fået fat i en virkelig god kameramand i hvert fald, fordi at der er noget med den kameraføring der er helt eminent. De har nogle skide gode long takes. Det er rigtigt, der er mange ting, der fungerer. Men det er også nemmere at lave, når der kun er 2 mennesker i billedet. Ja. Så er der kun 2 mennesker, der kan fuck op. Ja, det er rigtigt. Teknisk set kameramanden vil snuble over en ledning eller et eller andet, ikke? Men, jo. Det er sgu... Men tempoet følger stemningen. Og det er nemlig det, der er rigtig godt ved det. Det er, at det følger stemningen, og det følger den sindstilstand, som de 2 karakterer, de ligesom er i, når det går vildt for sig, jamen, så er der noget hurtig klipning, og vildt og der er flere farver på ting også. Ja. Og når det er i starten af filmen, hvor der er god stemning imellem dem, så ser man flere totalskud. Det billedet er meget mere roligt. Billedet, og det er roligt, og der er ro på, og du ser en masse farver og sådan nogle ting. Det bliver pillet fra, og der kommer flere close-ups af ansigter, og baggrunden bliver ligesom mindre væsentlig, når det er, at det er intens dialog. Ja, og generelt til at starte med, så får man virkelig understreget, at det er kun af de her 2 mennesker, det egentlig handler om, fordi at alt i baggrunden er fuldkommen blurred. Ja. Altså det er kun dem, der er i fokus. Det er kun de her 2 karakterer, der er i fokus, og der får man ligesom understreget et pointe, at det er kun de her 2, det handler om, reelt set. Jamen også, de starter jo med at købe kager inde hos sådan en cafémand. Ja. Men ham ser man aldrig rigtigt. Nej, måske ser man hans hænder eller sådan noget. Men ja, de snakker bare til sådan... Han har ikke nogen replik, de får de der kager og sådan noget, men der er ikke rigtig noget med noget som helst. Nej. Og det er ligesom igen med til at understrege det med, det er bare de her 2 her. Og jeg synes, det er faktisk rigtig fint klaret på en eller anden måde. At de bare sådan, det er sådan lidt dogmefilmsagtigt, at de bare sådan har skåret alt det overflødige fra. Og det er faktisk den eneste ting, udover dem, der er i fokus inde på den der café, det er jo den der Missing Persons Report, der hænger på opslagstavlen. Ja. Den får man faktisk også at se derinde. Ja, men den er jo også vigtig. Det er jo det, den er væsentlig for historien. Ja, præcis. Alt andet er taget ud. Ja. Så meget koncentreret filmoplevelse. Ja, virkelig. Så. Ja, det er meget intenst. Virkelig virkelighedstro, vil jeg sige. Ja, jeg synes også, den binder sig rigtig meget til virkeligheden. Og jeg tror også, det er derfor, man føler så meget med dem, at det hele det bliver så menneskeliggjort. Ja, altså der er nogle få ting, som
ville man virkelig have gjort det på det her tidspunkt? Virkelig få steder, hvor man sådan... Ja, der er nogle... Lidt der er nogle lidt... Altså, da vi så den, så snakkede vi jo lidt om, at der er måske lidt nogle huller i historien visse steder. Der er en lille smule med alt den had, han burde have mod hende lige nu. Ja. Hvorfor kvæler han hende så ikke? Ja. Eller, hvis han frygter så meget for sit liv, når han har muligheden, hvorfor flygter han ikke, eller ringer til politiet? Eller... Ja. Men man køber, at det er ikke det, der sker, fordi han er et andet menneske, end man selv er, og folk vil handle forskelligt, og man kan godt tro på, at det er det, der sker. Ja, og man kan godt tro på, at han måske handler irrationelt i lige præcis den her situation her. Jamen for eksempel, meget af hadet til hende går jo væk, da han finder ud af, at han bare var udsat for psykisk tortur, og ikke rent faktisk fysisk. Ja, hun snyder ham. Ja, der er nogle ting der. Ja. Men altså, jeg vil ikke spoile den her oplevelse. Nej, så det passer lidt på, hvad jeg siger her. Ja, det er noget, der skal ses, og derfor så vil vi helst ikke snakke for meget om, hvad der rent set sker i selve filmen. Altså, i de fleste film, hvis der er nogen, der bliver bedøvet, så fra de bliver stukket af ting, eller drikker ting, eller hvad det er, så går der jo maks 10 sekunder, før de vælter. Ja. Her der er det jo en langsom glidende overgang på 2-3 minutter. Ja, det får vi jo endda også lov til at se. Det fungerer rigtig godt, og det er den måde kameraet bliver blurret på, og hvordan omgivelserne bliver mere utydelige, og lydsiden bliver forvrænget. Og farverne, de bliver også forstærket, og altså, der er sådan en masse ting der, og det er sådan en helt fin glidende overgang. Jeg så det næsten ikke, da vi så filmen. Jeg så det næsten ikke komme, altså, men den gled bare over i det, sådan meget, meget naturligt. Man kan sådan til at starte med godt begynde at fornemme det en lille smule, og nu var der et eller andet, der var sådan lidt galt, og så blev det mere og mere intenst. Og det synes jeg var en rigtig god måde at vise det på, fordi det er sådan, jeg vil tro på, det var i virkeligheden. Ja. Jamen jeg synes generelt, at de har været gode til at bruge kameraet og den teknik, der ligger i billedklipning og kameraføring, til at fortælle historien sammen med karaktererne. Helt bestemt. Det kan jeg ikke godt lide. Det er, i en tv-serie, der hedder Dexter, der bedøver han jo folk med sådan en animal tranquilizer. Ja. Stikker dem, og så går de ud med det samme. Ja. Men der giver han dem vel bare så høj en dosis, at det er det, der kommer til at ske. Det kan man også godt tro på. Ja, det er også. Men det her er det jo en del af hendes plot, at han skal vågne igen ret tidligt og sådan noget, fordi hun har jo ikke ubegrænset tid til ligesom at lave det her meget aggressive krydsforhør. Ja. Og det snakker hun jo også med ham om faktisk, at hun er bekymret for, hun har givet ham lidt for meget måske. Og så det bliver nævnt i replikkerne også. Ja. Så det er jo med til at gøre den meget troværdig. Ja. Hvad tænker du i forhold til underholdningsværdi og replay value? Jamen, jeg har set den en gang selv, og så har jeg vist den til nogen, der ikke havde set den før. I hvert fald 3-4 gange, og altid fået samme respons i retningen af, hold kæft, du er nederen, fordi du har gjort det her med dit svin. Og så har jeg set den alene siden nogle gange også, og nu har vi set den nu her. Ja. Så det er vel op på en 8-9 stykker. Og jeg føler mig underholdt hver gang, så den synes jeg helt sikkert, der er sådan lidt masochist over der på en eller anden måde. Nej, det går mest ondt første gang, vil jeg sige. Når man ved, hvad der sker, er det mere den spændende dialog, som gør, at man har lyst til at se den igen. Ja, det er rigtigt nok. Men jeg tror også mest, den her film her, det er sådan en, den er skidespændende, når man ser den allerførste gang. Og det er den også anden gang, ingen tvivl om det. Men den har helt klart højst replay value, hvis man skal vise den for nogle andre, fordi det er sådan man vil gerne se deres reaktion på den. Ja, præcis. Og der er ikke så mange, der kender den egentlig, så du kan overraske folk med den, og det er også derfor, jeg kan i hvert fald varmt anbefale den herindefra, og vise den til sine venner og se. Det er jo det. Vi kan jo prøve at finde ud af, hvor varmt anbefale du egentlig kan gøre det, fordi hvis vi skal til at give det her på en skala fra virkelig stjernefyldt film til en pose lort, som vi jo ligesom har fastsat af vores skala. Så lad os bare tage dem fra toppen af. Ja, det synes jeg er en god idé. Dramaturgien, Jonas. Dramaturgien, jeg vil gerne give den en stjerne, helt 100%. En hel stjerne. Ingen tvivl om det, fordi jeg synes, at de der replikker, de er så godt skrevet. Det er de, og de er godt leveret. Ja. Og det er troværdigt skuespil for alle, der er med. Ja. Selv hende, den lidt tossede, bekymrede nabo. Og som sådan er lidt slået ud af den, hvad er det egentlig, der foregår. Ja, man kan godt mærke, hun tvivler på historien og så videre. Jeg giver den også en stjerne for det. Så jamen, det vil også overraske mig andet, når du selv har gjort det, kan man sige. Ja. Storytelling og tempoet i filmen. Jeg synes, at tempoet er rigtig godt, og det er rigtig god storytelling. Jeg tror, jeg bliver nødt til at give den en stjerne mere for den her, fordi at jeg synes, det er rigtig godt leveret, og det passer bare
rigtig godt sammen med resten af filmen. Jamen det tror jeg ikke, man skal skamme sig over. Jeg synes også, at det fungerer godt, at det er afvekslende tempo. En helt hæsblæsende sekvens, som der er nogle få stykker af, men hvis hele filmen havde været det, så havde man blevet forpustet af at se den. Ja, det må man sige. Og hvis der ikke havde været noget af det overhovedet, så kunne man risikere at falde i søvn. Ja, så kunne den godt have gået hen og blevet kedelig. Jeg synes, det bærer præcis handlingen i den retning, det skal, og det understøtter filmen. Så den får også bare fuld stjerne her for mig. Yes. Underholdningsværdi og replay value, den kan jeg jo ikke rigtig snige mig udenom, at nu har jeg set den 8 gange. Det er der en grund til, så den får også en stjerne der for mig. Du må også godt give den en stjerne for mig, fordi at jeg bliver simpelthen nødt til at vise den til nogen på et eller andet tidspunkt. Der er ikke nogen tvivl om det, fordi den er rigtig spændende, og det er ligesom Clockwork Orange, at der er sådan ting at finde i dialogen hele tiden. Der er sådan nye ting, du godt kan hive frem fra den, synes jeg. Ja, altså jeg synes, det ser godt ud for den indtil videre. Ja, det må man sige. Det er der vist ikke nogen tvivl om. Nej, det er æstetiske udtryk. Det æstetiske udtryk. Altså jeg synes faktisk, at det er en rigtig flot film, og der er også en scene til sidst, hvor man sådan ser bylandskabet og de to, der står sådan over for hinanden, og de er bare sådan to silhuetter. Den kan jeg virkelig godt lide, og jeg synes, der er noget god farveopsætning, og de bruger lyset rigtig godt. Så altså, der må den faktisk godt få en stjerne for mig af. Ja. Fordi det synes jeg egentlig er rigtig godt. Jamen, der var nogle ting, jeg lagde mærke til. De snakkede om, at der hang billeder af halvnøgne piger på væggene og sådan noget, og dem så man aldrig. Nej. Der var nogle ting, der var sådan lidt sære i det, men den måde, de brugte, at omgivelserne de blev blørret, når det var, de ikke var vigtige, og fremgik meget tydeligt, at der var rigtig mange ting, når det var, at det var ikke dialogen, men selve det sted, de var taget hen, der var det vigtige. Ja. Det synes jeg fungerede rigtig godt. Ja, så sørgede jo, altså det der med de der piger, altså de der billeder af pigerne, de sørgede faktisk, det er faktisk en rigtig sober film, på den måde, at det viser slet ikke nogen som helst form for billeder, som er altså på den måde krænkende eller noget som helst. Taget betragtning, hvor meget af dialogen, der omhandler børneporno, så er den helt steril. Ja. Der er ikke noget der. Den får sgu en stjerne. Eller nu sætter jeg bare et kryds ud fra, at giver den en stjerne, ikke? Men jo. Ja, troværdigheden. Jeg nøjes med at give den en halv. Jamen der vil jeg faktisk gerne være med. Der er nogle ting med, hvis jeg var ham, og havde haft muligheden for enten at stikke af, da det var, han ikke gjorde det, eller i hvert fald at slå hende ihjel. Han havde armene rundt om hendes hals på et tidspunkt, eller i hvert fald på hendes skulder. Ja. Der er nogle ting der, hvor den lige knækker en lille smule. Ja, man kan godt lide, at der i hvert fald slå et par huller i historien lige der. Men den er sgu, altså, man køber den, og det univers, det foregår her, hvor det er, at små piger er dem, der opsøger pædofile på internettet. Ja. Der fungerer det skide godt. Ja. Altså, den er fantastisk. Ja, men jeg har det på præcis samme måde. Det er det der med, at der er lige et par steder, hvor man lige så tænker, vil man nu egentlig også gøre det? Er det, som man vil reagere? Men på den anden side, så alt taget i betragtning, så kunne det også godt være troværdigt nok. Så derfor så synes jeg heller ikke, at den skal have en lort eller noget som helst. Nej, slet ikke. Nå, men der er jo ting med dialogen, mens det er, hun ligesom har magten med gisseltagersituationen. Ja. Hvor han skifter strategi mange gange med, prøver jeg at snakke pænt til hende, prøver jeg at svine hende til, prøver jeg at gøre hende bange, prøver jeg at vise forståelse, ting i den stil. Ja. Det virker helt præcis sådan, som man selv vil gøre, for man vil jo gøre hvad som helst for at slippe fri fra sådan noget. Ja. Og jeg spiller med på den og lader som om det virker, og så griner ham ind i ansigtet, ting passer rigtig godt på, hvordan hun på psykotisk vis reagerer i resten af filmen også. Ja, helt sikkert. Så det er også derfor igen det der med dramaturgien og altså, hvordan det bliver udspillet. Det synes jeg også er rigtigt. Jeg synes troværdigheden i universet er høj. Ja. Den knækker nogle få steder. Men det er virkelig få gange i forhold til rigtig mange andre film, synes jeg. Det synes jeg. Så vi ender på 9 stjerner. Ja. Så havde vi Teeth, der havde 3,5 lort, der var lige under, hvad en pose indeholder. Ja. Og så havde vi Clockwork Orange, og den fik 6,5-7 stjerner i noget af den diver. Ja. Så vi har set 3 film. Anbefaler at se Clockwork Orange og Hard Candy. Ja, helt klart. Men ikke Teeth. Det er ikke en, du skal ikke se den her, men det er en, du behøver i hvert fald ikke gøre det. Nej.
Det er vist kun, hvis man godt kan lide at se dårlige film. Og det er der jo nogen, der godt kan, og det er jo sådan set også en fair deal. Det er rigtigt. Eller hvis man godt kan lide at se, drenge, der får bidt deres tissemænd af. Ja, det ved jeg sgu ikke lige, hvor mange der godt kan lide at se. Men det med, man ved, det er en dårlig film, så er det også lidt en event, man laver. Ja. Nu ser vi den her, som vi ved, der er dårlig. Vi har ikke høje forventninger, og vi griner af alle de sindssygt sjove ting, der er. I den rigtige situation kan den være guld værd til i hvert fald. Ja, fordi film, som har kultstatus, man ser det jo, selvom man ved, der er nogle ting, som det tror man sgu ikke på. Men det er en sjov idé med, hun har tænder i fisen. Altså, som gør, at man skulle se den. Det er rigtig sjovt. Men anbefalingen, det får den altså ikke herfra. Nej. Ellers ville det også være mærkeligt, hvis vi havde givet den 3,5 lort. Som kun lige er lidt mindre end en pose lort. Ja, men det var vist det. Det var det for den her gang. Ja, det var der afsnittet Alle elsker voldtægt. Ja. Men kun på film, husk det. Ja, det er ret det har vi nævnt flere gange. Ja. Men alle elsker voldtægt på film. Ja, på film. Det er vigtigt at få sagt i hvert fald. Vi har understreget nogle gange. Ja. Men i hvert fald... Forhåbentlig er det ikke sidste gang, at der bliver hørt fra os. Det er første gang. Men på gensyn derude. Ja, og jeg håber, I har nydt det her rigtig meget. Og så håber jeg, at vi ses igen til vores næste podcast. Tak for det.